Den her opgave handler om udsagnsord, der får ing i slutningen. Det bruger man, hvis man for eksempel gerne vil sige, at jeg kan ikke lide at svømme. Så kan man enten sige, I do not like to swim, eller man kan sige, I do not like swimming, hvis man fjerner det der to. Og når man bruger ing bag et ord, bag et udsagnsord, så ændre det ordet nogle gange. I kan se på reglen herop, at tit så kommer der bare ing bag på ordet. For eksempel så bliver sing bliver til singing. Men hvis ordet det slutter på e, for eksempel take, så fjerner man e'et, og så kommer ing på taking. Alle ord, der slutter på e, de mister deres e, når man skal putte ing form på. Og hvis ordet det slutter på en vokal og så en konsonant, for eksempel swim, im, vokal, konsonant, så kommer der dobbelt konsonant på. I kan se, at hverken sing eller take slutter på en vokal og så en konsonant. Men det gør swim, derfor er der dobbelt konsonant. De tre regler heroppe, dem skal I huske, når I laver opgaven. I kan jo kigge det op, og så er det nemmere at huske. Men I skal simpelthen bare skrive ordet i parentesen. Skal I skrive det i ing form på stregen. Og så stave det rigtigt, hvor I følger reglerne heroppe.